Velkommen til denne tekniske guide om Lenovo ThinkPad X1. Vi er Kelatos Informatika, specialister i teknisk reparation. Vi henter din enhed hjemme hos dig, udfører en gratis diagnose og sender dig et tilbud, før vi reparerer. Ingen opkald, ingen ture. Vi holder til på Calle Joaquin Maria Lopez, 26, Madrid. Bekvemt, gennemsigtigt og professionelt. Link i beskronerivelsen. Mange brugere oplever, at deres Lenovo ThinkPad X1 slet ikke tænder, hvilket kan skyldes en række problemer, herunder en defekt strømknap, et problem med batteriet eller en fejl i strømforsyningen. Hvis dette ikke bliver repareret i tide, kan det føre til mere omfattende skader, der muligvis kronerøver mere indviklede reparationer. For at udføre reparationen har du brug for en S-kronerugetrækker, en plastikspatel, en ny strømknap og en antistatisk håndledsrem. Først skal du åbne din Lenovo ThinkPad X1 forsigtigt. Sørg for at fjerne alle S-kroneruer fra bunden af enheden og brug plastikspatelen til forsigtigt at løsne dækslet. Når du har åbnet enheden, skal du lede efter strømknappen, som ofte sidder tæt på batteriet. Hvis du har brug for at fjerne strømknappen, skal du være forsigtig med at trække kablerne ud, da de kan være S-kronerøbelige. Når du har udskiftet strømknappen, skal du sørge for at placere S-kroneruerne tilbage korrekt og ikke stramme dem for meget, da det kan beskadige komponenterne. Hvis det på dette tidspunkt føles for kompliceret, så husk at vi hos Kelatos henter din enhed hjemme og sender den repareret tilbage til dig. Når du har samlet enheden igen, skal du tænde den for at sikronere, at alt fungerer som det skal. For at undgå at dette problem opstår igen, anbefales det at holde din enhed opdateret og sørge for at undgå spild af væsker nær computeren. Hvis du ikke vil risikere at beskadige din enhed, så henter vi hos Kelatos den op, reparerer den og leverer den hjem til dig overalt i Danmark. Link i beskronerivelsen.